danske mænd og kvinder. Den tyske besættelsestunge år er hævet, og med dyb taknemmelighed og kvæve ligesom i dag befrier de allierede magter. Vi kan nu aldrig frit hejse vores gamle flag, og selv tage vare på vores egne forhold. Få har som han fået råd i det danske folk, og i denne stund bøjer vi os i dybeste erbødighed og taknemmelighed for hans minde. Hårdest ramt af sorgen er min mor, dronning Alexandrine, som i 35 år stod ved hans side som hans dronning, og vores tanker går nu hjem til hende fra Amalienborg. Men størst er sorgen for min mor, dronning Ingrid. Mod hende rettes alle varme tanker. Den gerning, som i næsten 25 år var min fars, er nu lagt på mine skuldre, og jeg beder Gud hjælpe mig og give mig styrke til at løfte den tunge arv. Selvom vi alle har haft et år til at vende os til tanken, så er jeg klar over, at der stadig kan sidde nogen, der er lidt nervøse på mine vegne. For kan nytårstalen holdes af andre end dronning Margrethe? Mange gør status nytårsaften. Hvad tager vi med fra året, der er gået, og hvad ser vi frem mod i året, der kommer? Jeg tager særligt en dag med mig, den 14. januar.